Mitose af Amanda Brage, Christoffer, Thomas og Anne. Super. Introduktion. Et menneskes første tilværelse varer 270 døgn, og i løbet af de døgn bliver der dannet omkring 5.000 milliarder celler ved hjælp af mitose. Mitose er en celledeling, der foregår, når et foster udvikler sig fra en befrugtning til et færdigt individ. En celle bliver til to nye celler ved hjælp af mitose. Disse to celler har identiske arvemateriale, DNA. Efter fødslen fortsætter hjælpen af mitose, og gamle celler bliver hele tiden udskiftet med nye, hvad enten man er barn eller voksen. Vores gamle celler bliver hele tiden udskiftet af nye celler, som bliver dannet ved mitose. Mitose har 6 faser: interfasen, profase, metafase, anafase, telofase og interfase. Interfase. Den første fase kaldes interfasen. I denne fase har cellerne ikke delt sig endnu. Kromosomerne er i denne fase usynlige, men i færd med at fordoble sig. Profase. Den anden fase kaldes profasen. I denne fase er kromosomerne blevet fordoblet og har nu trukket sig sammen, hvilket gør dem synlige. Og hver kromosom halvdel kaldes et kromatid, der hvor kromatiderne hænger sammen og kaldes centromer. Metafase. Metafasen er den tredje fase. I denne fase ligger kromosomerne sig i midten af cellerne, samtidig med at der i hver sin ende af cellen sidder nogle strukturer, kaldet centrioler. I centriolerne er der fastgjort nogle elastiktråde, kaldet tendtråde. Tendtrådene fastgør sig nu til kromosomernes centromer. Anafase. I anafasen, som er den fjerde fase, adskilles kromatiderne i det fordoblede kromosom, fordi tendtrådene trækker dem til hver sin ende af cellen. Telofase. I femte fase kaldes telofasen, deler cellerne sig i to ved en indsnøring på midten, som ses der. Ja. Interfase. Interfasen er 6. og sidste fase. I denne fase bliver kromosomerne igen usynlige som i første fase. De to datterceller er nu klar til at fordoble deres kromosomer og kan nu starte deres egen mitos. Video. Tryk. Ved mitosen dannes to identiske celler. Kroppen bruger mitosen, når der er behov for nye celler. Ved starten af denne proces trækker kromosomerne sig sammen og bliver synlige i mikroskop. Hvert kromosom har kopieret sig selv og fremstår derfor dobbelt. Disse dobbelte kromosomer placerer sig i en række og adskilles så. Nu bevæger de enkelte kromosomer, kaldet kromatider, sig mod hver ende af cellen. Cellen deles for at danne to nye celler. Hver celle indeholder det samme antal kromosomer.